Velkommen her til What to Watch Backstage. I dag der har jeg to herrer som gæster, som har lavet en helt fantastisk ny dokumentarfilm om jazzmusik, om den kreative proces, når man skaber musik, jazzmusik. Og de to, det er ingen ringer end Jørgen Leth her og Andreas Kofod. Velkommen til jer. Tak skal du have. Tak. Jeg er nødt til at sige, jeg har ikke anmeldt den endnu, men det er en fantastisk dokumentarfilm, I har lavet. Helt vidunderligt. Musik er der også i den første fremst. Så jeg er nødt til at spørge, kommer der et soundtrack? Fordi jeg ledte efter den på Spotify, fordi jeg vil gerne høre al musikken fra filmen. Hmm. Ja, altså der har været tale om det, og vi arbejder på sagen. Så det håber jeg. Men det er jo lidt lige at finde ud af, hvordan skal den udgives, og hvordan, i hvilket format og sådan noget. Men det vil være oplagt. Der er mange, der spørger til det, når de har set filmen, fordi det ligesom for nogen også er en introduktion til en ny musik. Der vil være oplagt at kunne gå hjem og så sætte den på. Ja, og jeg ville høre musikken, så var nødt til at se filmen en gang til. Så jeg har faktisk set filmen to gange, også bare for at lytte til musikken, så det håber jeg virkelig. Ja, jeg tror, det bliver okay. The beat? Yeah, maybe I'll last one more tune. I might have to change it after that. It's funny. Well, you played that long alone. I mean, 20 minutes is long for a reed. Oh, yeah? Yeah, just to play, like, straight without stopping. Yeah, okay. Like, yeah. Because usually you're taking the solo with a reed, so if you stop for, like, 30 seconds. Yeah. Yeah. This is, like, continuous. It's a lot for a reed. Yeah, they're right there. Yeah. Oh well, I'll live with it. Det er en film, der har været mange år undervejs, faktisk mere end 14 år undervejs. Mm. Men tilbage, hvordan fandt I ud af, at I to skulle lave en film sammen? Det er dig, der kan den historie. Du kan den også. Ja. Jeg starter, men i 2008, der var jeg i New York og filmede Jakob Bro, hvor han skulle indspille med nogle af de her musikere, store kanoner, og som også mange af dem var oppe i årene. Og der hørte jeg, at Jørgen var i byen, og jeg vidste, at Jørgen var stor jazz-entusiast og havde været jazz-skribent tidligere i sit liv. Og så skrev jeg en mail til ham og inviterede ham til at komme forbi studiet, hvor vi optog filmen, og hvor Jakob indspillede en plade. Og så svarede Jørgen med det samme, at det ville han gerne. Og det var sådan lidt et langskud fra min side. Jeg havde ikke regnet med, at Jørgen nødvendigvis svarede, men han var klar og interesseret, og så mødte han op og tilbragte en halv dag i studiet der, ja. Og mødte nogle af dine gamle helte, blandt andet Lee Konitz, som du har skrevet om tilbage i 60'erne. Ja, men det var virkelig at få en gave. Det var at blive inviteret ind i sin egen ungdom, eller hvad man skal sige. Eller i hvert fald en verden, som jeg, og specielt når navn som Lee Konitz er med, så betød det altså meget for mig. Fordi ham havde skrevet virkelig meget om, skrevet digter om, og jeg ved ikke hvad, altså fra mange, mange år tidligere, og så taler vi 70'erne, midt 70'erne, der skrev jeg om Lee Konitz, og så jeg var vild med det, og det tænkte jeg, det kunne jeg da godt tænke mig at genbesøge. Sådan var det egentlig. Jeg vidste ikke, at det skulle være en film og sådan noget. Det fik jeg jo videre, altså i det brev, som Andreas sendte, men jeg vidste ikke, hvad det gik ud på. Så jeg gik derhen, opsøgte adressen, og jeg synes, det var dejligt lige pludselig at komme ind i et rum, hvor nogle af mine helte var. Og jeg mødte straks Lee Konitz, og det gjorde et voldsomt indtryk på mig, at jeg med det samme kunne tale med en mand, som jeg har skrevet om mange år tidligere, 50 år tidligere eller sådan noget. Det var helt vildt, synes jeg. Der mødte du også Jakob Bro for første gang, og I blev venner. Ja, vi blev rigtig gode venner. Og det var så også det bekendtskab, der gjorde, at på et tidspunkt snakkede vi om, at vi skulle lave en film sammen. Nice. Men det var så nogle år senere, 2015, ja. Der gik vi så i gang med den her film for alvor. Og så er det udviklet sig langsomt siden. It's nice. What do you want to call it? Thanks. Nice.
Så udover at interviewe en række af nogle af verdens bedste jazzmusikere, som lige kunne, som du nævner, hvad var det, I satte jer for, da I så ville, altså blev enige om, at I skulle lave den her dokumentarfilm om jazzmusik på en eller anden måde? Hvad var det, altså den oprindelige målsætning med at lave filmen? Jamen, vi følte, at vi var i godt selskab med de musikere, som vi mødte ved den lejlighed, og vi tænkte, for søren. Altså, det var meget kloge folk og søde folk alle sammen. Jeg synes, det var man kom ind i en samtale, som var altså virkelig storartet, ikke? Og det kunne man godt tænke sig at holde fast på og skildre og vise atmosfæren bag sådan en plade, der bliver til. Det var fantastisk at opleve. Musikken kunne vi jo lide med det samme. Eller jeg kunne i hvert fald, det kunne du også, Andreas. Det var simpelthen så vidunderligt. Mm. Altså, det er jo helt vidunderligt musik i den, ikke? Hvordan var jeres tilgang til nogle af de her jazzmusikere? Fordi en ting er, at I ligesom er fluen på væggen, der observerer, hvordan de spiller, når de er i studiet. Men der er jo så også nogle andre sekvenser i jeres film, hvor de ligesom skal præsentere sig selv, yeah. Hvor de bliver sådan en lille smule mere akavet eller selvbevidste. Hvordan gik I til det? Altså, hvordan det der med, at de skulle præsentere sig selv i filmen? Vi tog det, som det var. Og jeg synes, de gennemgående er meget gode til at forklare sig selv og det, de laver. Det synes jeg faktisk, det er. Det er meget, for mig er det rørende og sandt, det de siger om processen. Det er jo en film om en proces. Og det er det i den grad også, synes jeg. Det kunne jeg godt lide. Så det gav sig selv, altså, da vi først kom til at være sammen med dem. Og Jakob, som centrum havde præsenteret hele sammenhængen, så gik det af sig selv. Every day I pick up the instrument and it feels like I'm just starting at the beginning all over again. It's, you know, no matter how it's been more than 50 years I've been playing, but it's still really deep down inside it feels the same as almost at the beginning. You know, it's like I have to. There's what's before me is as huge as it ever was. So sometimes it's hard to be comfortable with that. Du har fulgt Jakob Bro fra tidligere og ja. Lavet en film Weightless med ham. Og Jørgen, du har jo beskæftiget dig med jazzmusik i din film, nærmest fra din debutfilm. Fra den allerførste film, ja. Præcis. Så hvad er det omkring jazzmusikken, som I finder så fascinerende, som tiltrækker jer? Hvis I kan prøve at beskrive det. Jeg synes, det er meget spændende, den måde, de skaber musikken på. Altså, i andre musikgenrer, der kan du gå i studiet i månedsvis, du kan lægge lag på lag af forskellige instrumenter og så videre, indtil du kan sådan perfektionere det, indtil du har det, du gerne vil have. De arbejder fuldstændig modsat, de her musikere. De mødes en dag, måske to dage, og så tager de et nummer, som de aldrig har set før, og så spiller de det ind. Bare et enkelt take, måske to, hvis der er et eller andet, de vil undersøge videre. Men de stoler på, at den første intuition er den rigtige. Og selv hvis der opstår fejl, så omfavner de fejlene. Og fortsætter. Og det er en enorm intuitiv, enorm smuk måde at skabe på, som jo egentlig også minder om at lave dokumentarfilm, hvor du heller ikke tager flere takes, fordi du vil have noget lidt anderledes. Der stoler du på, at hvis du er der, hvis du er opmærksom, så bliver det sådan, som det skal blive. Ja, lige præcis. Mm. Det er en skønhed, som er virkelig dejlig. Og som, ja. Man skal ikke overdrive ordet mirakuløst, men der er noget mirakel over at se altså nogle musikere, med mange års erfaring og ja, alderstene på alle måder, og som pludselig mødes og som får noget til at leve der. Det er jo, jeg ved ikke, hvad jeg skal sammenligne det med, men det er jo også noget, der blomstrer lige præcis i øjeblikket. Og det er jo sandt. Det er jo simpelthen sandt. Det kan ikke undgå at gøre indtryk på sådan nogen som os, der har let efter kunstens virkemidler gennem hele livet. Så det er vidunderligt at opleve. Musikere, der er så alvorlige i deres søgen efter en sandhed, som de snakker om. Ikke? Det er jo ikke, det er jo ikke,
det er jo ikke en overdreven, det er ikke en politisk, en firkantet sandhed, det er en følelsesmæssig sandhed. Det er det, der er skønt. Er det det, der har tiltrukket dig, Jørgen, til jazzen? Altså i så mange år, som den har gjort efterhånden? Ja, det er det. Vi har jo forladt den. Jeg var jazzkritiker der i slutningen af 70'erne, og hele 10 år efter der, hvor jeg skrev for aktuelt første dag efter Politikken i 10 år om jazz, og mødte en række af de rigtig store jazzmusikere, men mere sådan på afstand, ikke? Mødte Miles Davis og John Coltrane og så videre, alle de der store. Og jeg fik en voldsom appetit på det. Men så forlod jeg det, fordi jeg ikke på et tidspunkt, der ville jeg lave noget andet for det første, kan man sige. Men for det andet synes jeg også, at jazzen var ved at udvikle sig i en retning, som jeg ikke kunne lide. Og så forlod jeg det simpelthen. Så jeg, nu gider jeg ikke være den jazz mere. Jeg gider ikke at forklare noget, jeg ikke er vildt optaget af. For mig er Jakobs musik her, og den vi sådan mødes om og prøver at dokumentere, det er en invitation til at komme tilbage til en vidunderlig musik. Et liv uden lige, det synes jeg virkelig, det var. Jeg kunne lide alt, hvad han lavede, og alt, hvad de lavede sammen. Jeg kunne lide musikerne, de var sammen, og de var så hensynsfulde, men samtidig også så levende, så sprudlende af liv, og det er jo vidunderligt, synes jeg. Se gamle mænd sådan virkelig udfolde sig, det er smukt, smukt. I think it was sort of a mystery to me, what we were doing. He liked it somehow, but he was also like, what are we doing? And Paul was so into it, he really supported me. I remember Lee, he called me up maybe a month after that recording, he was like, what is this music, what are we doing? I like it, but I really don't get it. And then he called me a month later again, and he said, now I know what it is. I was just in my kitchen, and there was a black pigeon who landed outside my window, and the record was playing, and the pigeon was sitting there for the entire record. And then the music stopped, and the pigeon flew away. And he was like, I guess it's music for black pigeons. And then he laughed and hung up. Jeg så et andet interview med dig, Jørgen, hvor du sagde, at the creative process is the plot i den her film, ikke? Ja. Altså, at den kreative proces ligesom er plottet. Jamen, det er plottet. Hvad er det? Og så spørger du faktisk også et gennemgående spørgsmål. What are you looking for, bliver jazzmusikerne også spurgt. Så jeg har lyst til at spørge jer, what were you looking for? Hvad kiggede I efter? Hvad gik I efter, da I lavede den her film og interviewede de her jazzmusikere? Jamen altså, jeg kigger efter smukke øjeblikke, som rører mig. Og det er egentlig noget, der går igennem alle de ting, jeg laver. At det her med at møde et menneske, som står i en eller anden situation, og hvor jeg får lov at være med og bliver berørt af det, så har jeg en tro på, at hvis jeg er der og fanger det, så vil det også røre andre. Og det har egentlig været udgangspunktet for mig af det her. Og det tror jeg også, vi deler. Det er det samme, ja. Det har jeg også haft det sådan, altså, at det er en gave, at vi bliver inviteret med til at være vidne til den proces. Det er jo en virkelig proces, der sker. Det er jo ikke noget, der er iscenesat på den måde. Det er bare noget, der virkelig sker, fordi de er aftalt at mødes, og de har deres instrumenter med. Og så går de i gang, og så er man inviteret med. Man er der, og man kan høre det udfolde sig. Det er det, der er det skønne ved, at man har ikke nogen. Der er ikke sådan, den adskiller sig fra andre film ved, at den ikke er planlagt i detaljer. Vi ved ikke, hvad der sker. Og det synes jeg er en skøn fornemmelse at stå med. Vi ved ikke, hvad der sker, men det vi hører, det vi ser, det er jo strålende. Det er bevægende, faktisk. Mm. Så er det også, det er sjovt, at i modsætning til mange andre film, hvor man meget gerne vil have konflikt, fordi det skaber drama og så videre, og det fører historien videre. Så her, der er nærmest ingen konflikt. Nej. Altså, det er enormt konstruktivt, det hele. Altså, det rum, de skaber sammen og så videre, det er så positivt, lavet med positiv energi. Men alligevel er det interessant at være med. Altså, man behøver ikke nødvendigvis skænderier og så videre, for at holde en seer fast. Det synes jeg er meget dejligt, at det kan lade sig gøre.
Man kan også observere, at musikerne er grænseløst ærlige over for hinanden. Det er jo enormt vigtigt, at de kommer med deres liv, og det er en del af den gave, de giver til det øjeblik, hvor de skaber musikken. Det synes jeg er vidunderligt. Ja, det er jo det, der sker. Man bliver pludselig så bevæget af, at de er der, at Bill Frisell kan fortælle om det, træde skridt ud af det og fortælle om det. Det synes jeg er skønt. Jeg tror, det eneste kritiske tidspunkt er, når Lee Kunis ikke kan finde sine mundstykker, eller ikke kan huske, hvor den pladeforretning, han gerne vil, han ligger henne. Ikke? Ja. Altså. Ja, det er vildt. Is that a baby out there? Is there a baby in that buggy? Yeah. All alone? The buggy? Isn't that kind of strange? No. Really? The father is in there buying CDs. It's very normal. Der er jo en række meget, meget, meget dygtige, nogle af verdens bedste jazzmusikere med i den her film. Og det er jo ikke alle, der er lige meget med. Altså, jeg elsker alle de sekvenser, der er med Lee Kunis. Han er jo en fantastisk karakter. Jeg kunne se en hel film bare med ham. Lucky baby, you're a lucky baby there, baby. He's even snoring. Really? Great. Oh, man, peacefully snoring. Have a nice life. Long life. Hvordan har I valgt ud? Fordi så er der jo nogen som Takata, som man jo ser meget kort, og en Arve Henriksen og sådan noget, som man ikke, man hører hans musik, men man ser dem ikke så meget. Hvordan har I valgt ud, og hvor mange sådan Kill Your Darlings har der været undervejs? Jamen, der er altid et element af tilfældighed i det. Men altså, det, vi har haft som rettesnor, det er jo Jacob Bro, og hans smag og hans valg af musikere. Det er jo ikke noget, vi har sagt, nu må du have ham med, og nu må du have ham med. Overhovedet ikke. Det har vi ikke blandet at se. Det er Jacob, der har valgt fremgangsmåderne. På den måde har han også selv skabt strukturen i filmen. De kommer ind, og så kan man tænke, i begyndelsen, den tanke havde jeg i hvert fald, det var lovligt mange forskellige, der pludselig var med. Jo mere end jeg næsten kunne overskue. Men når jeg ser på det bag, så synes jeg, det giver mening alt sammen. Og det er en historie i sig selv, det er et plot i sig selv, som du nævner, altså, hvor man kan se, at udvidelsen af gruppen, de nye, der kommer ind, det er muligt, de ikke kan måles på samme måde som de andre. Det er muligt, de laver meget mindre, men det er ikke desto mindre, at det er jo en tilføjelse, som giver mening. Det kan jeg rigtig godt lide. Mm. Ja, vi snakker om knopskydningen. Ja. Altså, det er ligesom en historie, der forgrener sig, så pludselig bliver der koblet et ekstra element på, og så følger vi den vej. Men vi har nogen, der ligesom er vores kerne, som vi vender tilbage til undervejs. Lidt som et stykke jazzmusik. Ja, præcis. Ja. Det hele er sådan improviseret frem, så der har ikke været så meget planlægning. Og vi har egentlig, dem vi har interviewet, er dem vi ligesom startede med at tale med. Og så har vi, hvis vi har været nysgerrige på nogen, for eksempel Midori, så lavede vi et interview med hende også. Og så hvordan kan det passe ind. Om hun taler blandt andet om det her med, at der er et afterlife. Ja. Det passer godt, fordi vi på et tidspunkt så går lige Konitz bort, men hans musik lever videre, og den lever videre på plader og så videre, men den lever også videre i Jakob og i andre unge musikere. Så på en måde er der et afterlife for ham, og du ved, så smitter det af, selvom Lee og Midori aldrig har mødtes eller spillet sammen, så fordi de er forbundet gennem musikken og deres tanker og så videre, så smitter de af på hinanden og befrugter hinanden. Mm. Og det er noget af det, vi opdagede ved at ligesom ophæve kronologi og tid og sted i den her film. Egentlig bare at sætte scenerne op som perler på en snor, så man så kunne bytte rundt og så se, hvad sker der, når vi sætter dem sammen på nye måder. Og lige pludselig så smitter de af på hinanden på sådan en spændende vis. That's another thing you learn when you play with some of the masters. You're not only playing with them, you're playing with within their lifetimes. And, you know, when you played with Hank Jones, you felt
Lester Young. You felt Coleman Hawkins. You felt Milt Jackson. You felt Ella Fitzgerald, you know? Ray Brown, Art Blakey, and Miles Davis. Den er jo sådan lige præcis altså perler på en snor, eller mere måske sådan en katalogagtig struktur, hvor man ser hver scene sådan efter hinanden, som er måske en meget Jørgen Letsk måde at lave film på, tænker jeg. Ja. Altså, var det, hvilke overvejelser og diskussioner havde I omkring film, altså det, de filmiske tanker bag filmen? Jeg synes, det kommer af sig selv på en måde. Altså, jeg tænker også sådan i grupper og sådan noget, og i momenter. Det er et specielt moment. Det er det, man søger altid, ikke? Et specielt moment. Og hvordan det så hænger sammen med historien, det er en anden sag. Og det tager vi lidt lettere på. Det synes jeg, man godt kan sige. Ja. Og vi er, ikke? Jo, altså, men det var sjovt. Vi snakkede også meget med vores klipper om det her med, at det var mere interessant at tænke det som et katalog. Men så alligevel sniger der sig også noget, altså en rammefortælling ind. Altså den første, vi møder, er lige i sin lejlighed. Den sidste, vi er sammen med, det er også lige. Og vi vender tilbage. Der er en udvikling alligevel. Og vi har Jakob Bro, som ligesom strømmer igennem det hele. Ja. Så der er ligesom mange metoder i spil på én gang, som på en eller anden måde bliver fusioneret. Ja. Uden at det er sådan ud fra en eller anden skabelon. Du want to move on? Move on, move on. Hvordan vil du sige, Andreas, at er du på nogen måde influeret af Jørgen som dokumentarinstruktør i dit arbejde? Det er måske lidt akavet at sidde og tale om, når Jørgen sidder. Nej, det er fint. Det er nemt nok. Det er helt nemt. Jamen, det er jeg da fuldstændig. Altså, da jeg som 20-årig begyndte at tænke på, at jeg godt kunne tænke mig at lave dokumentarfilm, der var Jørgen en af dem, jeg kiggede på, og han er en af grundene til, at jeg overhovedet fik lyst til at lave film. Så helt bestemt. Altså, så er jeg så, kan man sige, udviklet mit eget sprog ved at gå på filmskolen og lave min film på den måde. Men jeg har hele tiden altså haft Jørgen som en stor inspiration. Og når vi så har lavet den her, så har jeg hele tiden haft mange af Jørgens film i tankerne. Også når vi var ude og optage, hvor Jørgen måske ikke kunne være med. Jamen så når vi ser Thomas Morgan stå op om morgenen og lave sine morgenritualer, så tænker jeg, hvordan vil Jørgen gøre? Det minder lidt om det perfekte menneske og så videre. Og så på den måde har vi ligesom også mellem os, ligesom musikerne har sådan et åndeligt fællesskab, hvor de deler en historie, en arv og så videre. Så har vi også skabt sådan en slags åndelig relation, hvor vi ligesom kan bruge det, vi har med os, og de metoder og de greb, og så byde ind med det og se, hvad det kan, og ligesom påvirke hinanden. Det er da meget rart at høre, Jørgen. Jeg er glad for at høre det. Jeg kan høre det uden afbrud. Jeg kan høre det. When you play within the community, you're playing within that amazing retrospective thing that happens. And I really learned from that, you know? And that keeps you young. And inspires you always. Men jeg synes også, det er rigtigt. Det er uden konflikter. Det lyder måske kedeligt, men det er jo brugt her, altså, fordi vi kan mærke hinandens kanter, men det er inkorporeret i hele teksturen i den her film. Og det er dejligt, synes jeg. Altså, jeg hele tiden synes, at samtidig har jeg slået bremserne i og tænkt, men det er ikke for meget at tage den musiker med os. Altså udvidelsen af antallet af musikere var jo altså en stor ting. Og der er jo mange nye musikere, der kommer med i sidste del af filmen specielt. Men det kunne jeg jo se, det virkede skide godt. Det er jo sådan, at alle de musikere, der befolker den her film, de får noget til. Og det føles at være helt i orden, at de ikke fylder mere, end de gør. Fordi de får alligevel noget til. De får en ny farve til, en ny tanke. En ny følelse. Så det har vist sig at være et rigtig godt eksperiment, om man så må sige.
Hvordan har det i praksis fungeret, at I to arbejdede sammen på den her film? Altså, har I siddet og set altså, og diskuteret rækkefølge på klip, og du ved, hvad skal vi optage og så videre sammen, eller hvordan har I gjort det? Nej, slet ikke, synes jeg. Det er mere sådan, at vi har fulgt vores vidunderlige klipper Adams idéer, og det er ham, der brød den op fra at være sådan en klump, en slags kronologisk klump fra rejsen i det nordlige arktiske område, som var det første udspil, kan man sige, fra vores side, også fra musikernes side. Men det forlod vi jo på en måde. Vi tænkte, det er bedre at bryde det op og komme andre steder hen, og så ikke gøre så meget ud af, at vi pludselig... Hvorfor er han pludselig der? Hvorfor er han der? Altså, det skal være naturligt, at vi mødes rundt omkring i verden og spiller, og at vi følger med og dokumenterer det der sker. Så ja. Altså, jeg ved ikke, om det er svaret på dit spørgsmål. Jo, altså det er sådan en kombination af mange, mange arbejdsformer. Altså, vi har været afsted sammen i to omgange. Ja, ja. Vi var der rundt i de arktiske egne og så videre, hvor vi samlede en masse materiale ind. Så var vi i New York for lidt mere end et år siden på en rigtig god tur, hvor Jacob også skulle spille på Village Vanguard, ja, den her legendariske jazzklub. Ja. Og hvor vi også lavede en række interviews. Det er også der, hvor Jacob er ude og se Likonits grav og så videre. Så der var en masse vigtige scener, der faldt på plads der. Og så har vi lavet en række interviews sammen, ja, også i København. Med Palle Mikkelborg og så videre. Det er jo en søgen, hvis jeg må blive så højtflyvende og sige, det er en søgen efter mening. En søgen efter mening i tilværelsen. Det er det, jeg har brugt min musiske rejse til. Ikke for at få mange penge eller for at få stor succes nødvendigvis, men for måske at få en flig af, hvad det hele handler om. Så vi har ligesom, vi har prøvet at være så meget sammen om det som muligt. Og så andre gange har jeg været, hvis jeg har været i New York i en anden forbindelse, så har jeg ringet til Lee og spurgt, om han var hjemme, om jeg måtte kigge forbi. Og der har vi fået nogle af de der scener, hvor han ikke kan finde sit mundstykke og ruder rundt. Telefonscenerne, de er jo vidunderlige. Ja, ja. Og der, hvor han går og fløjter og ned og bestiller suppe og de der ting. Altså, så har vi fået sådan nogle drøbhister her, og så har vi ligesom puttet det ind i puljen, og så har Adam hjulpet os med at se, hvad kan det bruges til, alle de her brikker i det her større puslespil. Så det har været sådan virkelig en organisk proces. Og så har vi siddet nede på Nørrebro i Adams klipperum og lavet det. Og du bor tæt på. Ja. Så er du kommet ned forbi en gang imellem. Og så har vi siddet og set filmen i en sammenhæng i forskellige versioner. Og så har vi snakket om, hvordan føles det. Hvor går den i stå? Hvad kan vi forbedre? Og så vi mødtes igen måske en måned efter og set igen. Og nu er der en masse omkring... hvad skal man sige, nostalgiske ting, folk, der dør undervejs i processen, og så videre. Musikere, som vi elsker, som pludselig ikke er der mere, bliver erstattet af nogle andre. Det er jo grufuldt at tænke på, men det er ikke grufuldt i filmen. Fordi vi synes, at den er ikke blevet på den måde patetisk dyrkelse af død og farvel og sådan noget. Det er den overhovedet ikke. Tværtimod, det er sådan som livet. Det er roligt fortalt, og det er det synes jeg da selv i hvert fald, og jeg synes også, at det, der binder det sammen, er jo Jacob Bro, som er en genial musiker, som også forstår fortiden og bruger fortiden meget stærkt. Altså det, han har hørt tidligere og sådan noget, det er jo vidunderligt. På den måde er det også en film, som forløser det generationsmæssige, som er der som et element i jazzen. Det forløser den jo fuldstændig for sat på plads og for brugt rigtig aktivt. Musikken lever jo videre, selvom
musikerne ikke, nogle af musikerne ikke er her mere, som filmen er dedikeret til. Ja. Jo, ikke? Så får man jo meget stærkt den der fornemmelse af, at musikken lever videre i de næste generationer. Altså, Jørgen, du har jo lang, lang række erfaring med at lave dokumentarfilm. Og jeg kan høre, at der har været lidt mere fri leg, eller hvad skal man sige, åben for momentan kreativitet, eller hvad I nu kalder det, i den her film. Oplever du dig selv som blevet en mindre kontrolleret instruktør, filminstruktør, med årene? På en måde. Det er det, jeg føler her. Jeg føler virkelig, at det er en lykkelig proces. Og en lettelsesproces. En ting, hvor det ikke har været absolut vigtigt at holde stramt på tøjlerne. Og det er jo ellers rigtigt det, at jeg har altid søgt stramme former og bestemte modus, som kunne bruges over for et stof. Men her der jeg følt, at det også godt måtte bevæge sig selv. Og så det er du ret i at lægge mærke til, det synes jeg. Nogen havde måske troet, at I Walk ville blive din sidste dokumentarfilm, og så alligevel så dukker du op med den her fantastiske dokumentarfilm. Altså, hvad er det, der gør, at hvad kan trække dig tilbage til truet, så at sige, og få dig til at blive ved med at være med til at lave nye film? Jamen, hvis man stadigvæk synes, man har noget, man kan føje til, billedet, altså man har skabt selv, eller den verden, man har skabt i film, så er det jo i orden, men altså, jeg har ikke nogen bestemte planer om, hvordan næste trin bliver. Det er ikke sådan, at jeg har planlagt min fremtid langt frem i tiden. Det har jeg ikke. Men jeg er glad for, at jeg fik den her mulighed for. Jeg synes, det giver dyb mening at vende tilbage til jazzen for mig efter så mange års fravær. Du må huske, at den der Bud Powell-film, som min allerførste, den er lavet i 63, 1963. Det er et langt spring i tid. Så vender jeg tilbage til jazzen, altså. I 2008, kan man sige, og så med filmen her færdig nu. Det giver god mening for mig. Det giver god mening for mig, det gør det. Ja. En smuk bevægelse, synes jeg. Og den her film er jo allerede blevet virkelig godt modtaget, kan jeg se rundt omkring. Hvordan er det at opleve, altså, at jeg har den også selv, men en stor kærlighed til den her film allerede. Hvordan har I også reaktioner fra jazzens verden? Ja, det har været virkelig dejligt at vise den. Vi havde gala-premiere her i forgårs, inde i Grand, hvor der var helt pakket, og rigtig, rigtig mange musikere blandt publikum. Og de kom hen bagefter og var virkelig lykkelige, og mente, at vi ligesom havde indfanget hele den der ånd, hele det særlige, der er omkring den her form for musik. Fordi vi på en måde er inde i musikken. Vi står ikke udefra og kigger på den og prøver at beskrive den med ord og så videre. Vi er ligesom bare til stede og ligesom beskriver den ånd, der findes. Og det følte de ramt fuldstændig rigtigt. Så det er jo fantastisk dejligt. Og så er der alle de andre publikummer, som ikke har noget forhold til jazzmusik, men som føler sig inviteret ind. Og det er også fordi, at filmen handler ikke kun om jazzmusik, den handler også om livet. Den handler om venskaber og om at skabe noget sammen. Lige præcis. Og den handler om det her med, når folk går bort, hvad er der så tilbage? Hvordan kan vi løfte arven fra dem, der er gået bort? Så der er, der er en masse universelle temaer i den, som gør, at den taler til folk ret bredt faktisk. Yeah, I think playing music is so many things. It's like a meditation that you lose yourself in. Then at the same time, you can be very focused on some specific thing, and it can be problem solving as well. You can sometimes you feel like there is some imbalance happening, and then you try to see what you can change to restore balance to the music.
har I lyst til at lave en film mere sammen, eller hvad? Det er vi ikke afgjort endnu. Så det står åbent? Ja, det gør det, men altså, det hele er jo en åben dør. Og det synes jeg, at den her film i højeste grad understreger, at den er kommet roligt til os, og vi har forholdt os roligt til den. Den har ikke været hysterisk anspændt på noget tidspunkt. Vi har ingen penge til at lave den i starten, men det løstes jo en god producents hjælp. Men også, at vi selv havde lyst til at lave den, og fordi vi følte os virkelig inspireret af at være sammen med de musikere. Så der er mange tilfældigheder i det. Jeg er jo meget optaget af tilfældets gaver, ikke? Og det vil jeg sige, det har spillet en stor rolle, positiv rolle i det her. Altså, at de mennesker, der mødtes, jamen det passede jo, deres kemi var jo helt genial. Det kunne man ikke vide på forhånd. Det er jo ikke sådan, man kan lave en casting, hvor man tester folks kemi. Det gør vi jo ikke. Vi tager det, som det er. Vi tager de mennesker ind, som kommer, og de har opført sig ordentligt i de rammer, vi har lavet for dem. Sådan er det. Er det ikke rigtigt? Jo, fuldstændig. Tusind tak for jeres tid nu, og tusind tak for filmen. Også, det kan jeg sige, er et helt rent hjerte. Det er en fantastisk film. Så tak for nu. Tak. Ja, selv tak. Tak.